Mathias Greve, I spillede en intern træningskamp i dag. Hvad får man som spiller ud af at spille sådan en intern træningskamp? Jamen lidt luft i lungerne, og ja, de bevægelser, man nogle gange har i normal kamp også, det får man ud af at spille sådan en intern kamp her. Og ja, så er det jo meget sjovt det her med, at man kender jo alle sine modstandere, og vi spillede samme formation osv., så det blev sådan meget mand mod mand, og det var meget sjovt at spille mod nogle af ja, dem, man spiller sammen med til dagligt. Og det var muligt i de her vejr omstændigheder at spille den kamp? Ja, vi flyttede den over på kunstgræsbanen, så det var vores andre baner, de står under vand pt, så ja, det var heldigvis muligt, at vi lige kunne flytte det over spillet. Mathias, du har jo haft en sæson, hvor du har været ind og ude med skader. Prøv lige at forklare, hvordan det har været det her for dig, det her forløb i den her sæson. Ja, det har været piv frustrerende. Ja, starter egentlig med at spille den første kamp ude mod Silkeborg og mærker så lidt i løbet af den kamp og er så ude de efterfølgende 2 uger og 2 kampe, mener der. Kommer så tilbage igen, og ja, så sker det igen. Jeg har døjet lidt med mit ene baglår, og ja, det har været super frustrerende. Nu har vi prøvet at ændre nogle ting nu her, så forhåbentlig kan det krydse fingre for, at det holder nu. Men ja, det har været super frustrerende, det her med, at det ikke har været for meget ude og inde, og det har, ja, det baglår der, det har drillet over for lang tid nu, så jeg håber selvfølgelig, at det her det bliver startskud til, at det begynder at blive godt. Nu er du jo nu har du jo gjort comeback og har været med i de sidste par kampe, men er sådan en landskampspause så alligevel god for dig i forhold til at kunne få doseret det helt rigtigt? Ja, det er klart at det er jo også ofte derfor man har de her preseasons i starten af sæsonen, fordi at når man har været ude i noget tid, jamen så er det godt lige at komme i gang igen, så nu flere kampe og nu mere sådan noget som i dag er jo super for mig, fordi jeg netop ikke har fået så meget kamptræning set over de sidste 2 måneder, så det er dejligt at være i gang igen, og jeg er super positiv lige i øjeblikket og synes at det har været at det har set bedre og bedre ud, men det er klart at man mister jo noget når det er så mange gange, at det ligesom er sket, så man skal ligesom starte lidt forfra hver gang. Men jeg er fortrøstningsfuld og synes, det har set fint ud her på det seneste. Og der er 4 kampe tilbage i år. Hvad vil du gerne ind og bidrage med til holdet i de sidste 4 kampe her? Jamen, det er klart, at jeg håber selvfølgelig at spille så meget som muligt. Synes jeg er et godt sted nu, og jeg har fået to kampe fra start og indhop her senest i derbyet. Jeg fik en halv time, så jeg synes, det bliver bedre og bedre. Og ja, så jeg håber bare, at jeg kan bidrage med det, jeg nogle gange står for. Fedt. Tak for det, Mathias. Det er godt.